Hej, jeg hedder Jihad. Jeg bor i Skovparken, og jeg er 9 år. Jeg er med i Børnerøg i Børnekontakten. Hej, jeg hedder Zainab. Jeg er 10 år, og jeg bor her i Skovparken. Jeg er med i Børnerøget. Første gang, vi hørte om Børnerøget og fik det første møde, der var jeg bare så spændt, og der håbede jeg bare så meget, at jeg kunne med. Så blev jeg valgt, og det var rigtig dejligt, og jeg blev så glad. Jeg stillede op, fordi at jeg vil rigtig gerne finde på nogle lege, som nye lege, så vi ikke bliver ved med at lege de samme lege. Det er dejligt. Vi får snakket, vi får møder, og så rækker vi hånden op, hvis der er noget, vi vil. Jeg fandt på for eksempel, at pigeklubben og børnekontakten kunne lave en samlet lege sammen. Og det var en god idé, og det prøvede vi så, og det var sjovt. Jeg stiller op til børnekontaktens børnerøret, fordi jeg godt kan lide at hjælpe andre folk her i Skovparken.